Christoffer Palle, sådan første træningsdag i Viborg. Hvordan er det forløbet? Jamen, det er forløbet rigtig spændende. Jeg har gået og glædet mig siden midt i januar til at komme på græs her i Viborg FF. Så det har været en lang forår, også fordi jeg har været lidt skadet. Men dagen har forløbet helt perfekt. Det er taget rigtig godt mod drengene og haft en rigtig god træning, og det virker til at blive i god form. Så det har været en rigtig positiv dag, synes jeg. Hvad er indtrykket af dine nye holdkammerater? Hvordan er det? Det er godt, både socialt og fodboldmæssigt. Det er nogle rigtig, rigtig flinke drenge, og så nogle rigtig, rigtig dygtige fodboldspillere, som jeg glæder mig til at spille endnu mere med. Da du skrev under med Viborg FF, der lå i nummer 4 i første division. Nu hedder det pludselig Superliga. Ja. Hvad er dine forventninger til sæsonen? Jamen, i første omgang så betyder det jo, at en stor udfordring bliver til en meget, meget stor udfordring. I og med, at det måske ikke lå i kortene, at det blev Superliga. Men jamen, det betyder jo bare, at det bliver endnu mere spændende. Og endnu mere udfordring for klubben. Og det er selvfølgelig noget, jeg håber at være en del af. En positiv del af. Tak. Det er jo.